komme i gang med det? Ja, lad os, Ja, det er det. ja, lad os komme i gang med en chat. Det er en anden dag, der siger det i hvert fald sådan. Skal vi sige det til? Ja, lad os gøre det. Ja. Først, så skal vi lige have tændt det skal vores smukke kalenderlys. Det må vi huske. Den må vi ikke glemme. Den må vi aldrig nogensinde glemme. Nej. Så ved vi jo, hvor langt vi er til 24. Sådan. Så skal vi videre. Skal vi det? Det er det, vi skal. Vi skal videre i teksten. Det gør vi. I dag, der skal vi have kigget på vores smukke julekalender, kigget i vores julesok, og så skal vi tage et emne op, der hedder julemanden. Så lad os da bare komme i gang. Nå Rasmus, vi skal tjekke vores julekalender. Jeg synes at, ja, jeg ved ikke helt hvad vi skal gøre. Vil du tage dem, eller skal jeg gøre? Det gør jeg da bare. Tager du? Gør du nu? Det gør jeg da. Sådan Rasmus, det synes jeg du gør det. Det er altid meget tamt, synes jeg, så vi skal godt lade det lomme. Skål. Tak. Og det er Og den i dag er det den 6. Jeg har allerede fundet min. hvor hurtigt det. Du er så langsomt med de andre, jeg var også fundet min. Jeg har fået julemanden. Der Det er er helt også. perfekt. Ja, det er perfekt. Det er total tilfældighed. Og vi skal snakke om julemanden i dag. Skål. Jeg glæder mig faktisk til, at vi skal snakke om julemanden. Ja, det bliver spændende. Ja. Julemanden, Mikkel. Ja, med mig. Han er jo sådan en stor, tyk en. Ja. Tyk og tyk, ved jeg ikke, om man kalder ham. Rulle, måske. Vil du sige det? Jo, lad os gøre det. Ja, lad os sige det. Rulle. Han har rødt tøj på Ja, godt tøj. og en nissehue. Ja, og næsten. Ja, den her. Den er meget vigtig, men hvorfor? Jeg vil godt spørge dem, hvorfor næsten. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor næsten den skulle være der, men den gør lige prikken over. Den er der. Det er jo lige prikken over i det. Ja. Kom med jeres mening. Ved I, hvorfor julemanden har en nissehue på? Nå, hvad hedder det nu? Julemanden, han bor jo på Grønland, som vi alle sammen ved. Han er en, ja, som vi sagde før, en julemand med nissehue og rød tøj og sådan det der. Han flyver som et rensdyr, og han skal ud til jorden. Alle børn med julegaver den 24. og hvad? Og den 25. Ja, faktisk. så Det er ikke kun den 24. der er juleaften. Nej. Så han har jo 2 dage, kan man sige, til at dele ud til alle jordens børn. Den 24. der er det nemlig jul her i Europa og Asien. Og den 25. der er det faktisk jul i USA. Så han har 2 dage til at få gjort arbejdet. Det må man sige. Han har rigtig travlt, kan man sige. Altså, Ja, ikke bare lidt, men Nej, sådan det er rigtig meget. rigtig Der er meget. mange skorstene, der skal blive gjort på bakker. Nå Rasmus, jeg synes vi skal have tjekket vores julesok, da vi mistede vores julekalender sidste dag. Ja, der. Ja, nemlig. Men vi kan nok ikke lige miste vores julesok, tænker jeg. Nej, så stopper vi vist lige. Der går grænsen, synes jeg. Det er noget, for vi får fra julemanden. Ja, det. Jeg synes, at du skal have lov til at tjekke den i dag. Okay, jamen det gør jeg så. Det synes jeg. Jeg kan mærke, at der er noget helt andet flot. Okay. Den er stor. Stor. Papir. Ja. Er det ikke altså? Det er en avis, Mikkel. En avis. Det er jeg faktisk glad for. Ved du hvorfor? Nej. Fordi det viser bare, at julemanden, han tænker på os og vores grønne energi. Ja, det er faktisk rigtig smart, at julemanden tænker på den grønne energi. Så kan vi nemlig lave noget mere julepynt. Ja, det kan vi til vores juletræ. Lad os gøre det. Det var jo, vi havde til jer i dag. Ja. Så Der er ikke så meget at sige. Vi har haft et godt emne op. Julemanden. julemanden, det var faktisk rigtig sjovt at snakke om. Ja, det var det faktisk. Fordi julemanden har noget helt specielt for os alle sammen. Ja. Fordi julemanden, han er jo den vigtigste ting i december, kan man sige. Det er han da. Det er jo ham, der sørger for julen. Ja, det er det nemlig. Det er ham, der sørger for, at vi har juleaften. Men skal vi bare sige, vi ses i morgen? Det gør vi da i hvert fald. Det siger vi så. Vi ses i morgen. Vi ses.